Jeg hedder Martini Serest, og vores klinik den hedder Tandlægerne i Børkop og Implantatcenter Sydjylland. Jeg valgte at bruge Fast Braces, fordi det er meget hurtigere og meget enklere end almindelige bøjlesystemer, som man kender det gamle systemer, man bruger stadigvæk. Så jeg valgte at bruge Fast Braces. Det er meget enklere og meget simplere og mere intelligent. Mange af patienterne, mine patienter, de bruger Fast Braces og ønsker at bruge det, fordi det er meget hurtigere, og det er faktisk billigere og meget enklere at opnå lige tænder, hurtige resultater. Yeah.